32-24 over Aarhus i Sparkassen Fyn Arena. Hvad gør, at I trækker fra i anden halvleg? Jamen, vi er faktisk ekstremt glade for sejren. Vi vidste jo godt, at vi lige sådan skulle ind i nogle andre rytmer. Første kamp uden Lasse, som jo var fyldt meget. Og der er virkelig en masse andre, som træder fine karakterer. Det vidste vi godt, de ville, men jeg er meget tilfreds med, at det gik så hurtigt. Og så er min oplevelse, at vi jo får reguleret vores forsvar ind hen ad vejen, som gør, at vi kan slå hullet, og at og det er Josef Puyol, selvom der er rigtig flotte præstationer fra Lærke, Niklas osv., så fik han virkelig vist, hvilken leder han kan være i de der faser. Så jeg synes, der er mange ting, der lykkes på et ikke super kønt niveau, men på et meget effektivt niveau. Og selvfølgelig også en fin præstation af Ole i mål. Så vi er rigtig glade for sejren, og mega ydmyge over, at så mange mennesker kommer til Arena Fyn en helt almindelig fredag mod Aarhus.